Hej, goddag, jeg hedder Mik Mikkelsen. Nu skal I fandme se, hvordan en rigtig Jens Werner kan danse. Top 5 dansemus. Vi starter med nummer 5. Her er nummer 5. Kachik. Hawaii, Hawaii. Og nummer 4. Og nummer 3, og jeg får lige at vide i min øresnegl, at vi skal have pusset glasset, så det tager lige 30 sekunder. Nummer 3. Og nummer 2. Og nummer 1, den verdensberømte og den totalt medievært Jens Werner, og han kommer med Oppa Gangnam Style. Det var de 5 fra Jens Werner. Husk at høre Mik Mikkelsen, og vi ses herfra. Hej!